Så jeg lige, hvor lækker jeg bliver. Mit hoved, det ser lidt trygge ud. Inden den her video, den lige starter, skal jeg lige huske at sige, den er betalt og sponsoreret af Sony Mobile. Hvad så guys, og velkommen til den her video. Jeg har den seneste uges løb brugt den her Sony Xperia XZ2 mobil, som er den helt nye mobil, som Sony de har lavet. Sony de har sendt mig den her mobil, fordi de godt kunne tænke sig at vise jer, hvad den faktisk kan. Og den kan faktisk en hel masse ting. Den kan blandt andet, som der er lidt sejt ved den her i forhold til så mange andre mobiler, det er, at den kan tage 4K HDR. Hvis I ikke ved, hvad HDR er, så betyder det bare, at farverne de bliver ekstra lækre. Det vil jo sige, hvis I ser den her video her, så er klipsene, der er optaget på videoen uoverligt det her. Det er optaget med mobilen, hvor der er på det HDR. Så hvis jeg har et HDR-TV inde i stuen, jeres forældre har en mega stor nice fladskærm med HDR, så prøv lige at se det derpå, så vil det lige se ekstra crisp ud. Udover det, så er den også super slow motion, og det er ikke bare super slow motion, ikke også? Fordi vi sidder her i 2018 og tænker 720p. Fedt, mand. Og så er der bare Sony, de tænker bare 1080p. Bare fordi vi kan, ikke også? Derudover så har den selvfølgelig også lige top of the line specs. Den har en Snapdragon 845. Det skal den have, fordi det er hurtigt, det er lækkert, det er så vi kan lide det. Derudover så har den også wireless charging, og det har jeg faktisk brugt meget, fordi når jeg sidder og streamer, så er det altså lidt lækkert, at man lige har sådan en lille ting, man lige kan sætte den i. Bum, og så lader den bare, mens man sidder og streamer, og så når man er færdig med streamen, så er den fuldt opladt, og så har man til resten af aftenen. Udover det, så har de også sendt mig de her wireless earbuds her, og det er faktisk ikke engang, fordi det er en reklame, men det er altså, dem har de bare sendt ekstra med, og for at være helt ærlig også, det er no kidding, det her det er altså de bedste earbuds, jeg nogensinde har prøvet, og det er måske også, fordi jeg i går med earbuds er tit normalt til dagligt. Der bruger jeg faktisk det her headset her fra Sony af, fordi jeg bedre kan ligesom lide, at det går over ørerne. Fordi normalt så falder de altid ud, de der man har inde i ørerne. Men det her, det gør de ikke, fordi de låser sådan i ørerne, jeg ved det ikke lige helt, de låser ind i ørerne. Og så lyder de faktisk også godt i forhold til det inde i os. Altså jeg ikke har kunne mærke den store forskel i forhold til dem her, og så dem her. Og det, jeg ved ikke lige helt hvordan, men det kan også bare være, at jeg har prøvet en masse dårlige earbuds. Men i hvert fald de er rimelig gode, og jeg bruger dem faktisk dagligt nu. Med alt det, så har den selvfølgelig også vandafvisende, fordi at selvfølgelig skal en mobil ligesom kunne afvise vand, fordi altså, vi kan ikke lide vand i vores mobiler, fordi hvis den bliver våd og går i stykker, så kan man ikke rigtig bruge den. Og det er noget møg. Og med alt det, så med et smart kamera, som der kom til 4K HDR, og der er også en indbygget billedstabilisering. Jeg har set det video, som jeg har optaget her i de sidste dage med den, hvor vi har prøvet alle mulige ting. Og der har jeg altså set, at kameraet, det er altså, jeg bliver sådan lidt, altså, det er lidt for creepy. At det kan stå så stille, mens man ryster med kameraet. Jeg fatter det ikke helt, for det ikke skal være løgn, ikke også? I kan lige prøve at se det her en gang. Det er altså, det er helt crazy der. Altså, det er jeg for bløv for. Så nu filmer jeg 4K HDR, ikke også? Prøv at se. I kan se her på optagelsen, ikke også? Hvis jeg sidder og svinger med mobilen sådan her. Og sådan. Det er rimelig crazy. Så hvis det er, at man rigtig godt kan lide at optage video, men man ikke gider at stå videokamera med, så er 4K HDR med billedstabilisering, det er altså rimelig praktisk at have i lommen. Men nu skal introen heller ikke blive for lang. Jeg har fortalt lidt om mobilen, jeg har fortalt lidt om nogle earbuds. Vi skal til at i gang med videoen. Og jeg vil gerne til at vise jer nu, hvad vi har optaget de sidste par dage med den her, fordi at noget af det, det er jeg rimelig imponeret over og tænker sådan, wow, og noget af det er sådan, også sådan, wow. Nu tror jeg har fået et godt indblik af, hvad den faktisk kan, men hvorfor sidde og snakke om det, når man kan vise det? Nu kommer der nogle clips her, som vi har været ude at optage for nogle dage siden, hvor vi ligesom har prøvet at optage noget slow motion og lidt af hvert. Nyd videoen. Det er svært, og vi tester slow motion der. Prøv at prøve at træde på en juice break. Why are eggs so expensive? Kan man ikke bare tage nogle blommer og så bare knække dem? Det er det. Nå, jeg skulle egentlig købe vores chips, vi kunne smadre. Men de ser forhold ud, den her. Vi laver lige en taste test inden. Jeg er faktisk egentlig ikke så fan af sådan noget opstillet content. Det synes jeg egentlig bare, det er noget mos. Så men ja, jeg tænker lige, at jeg skal til at høre noget musik helt naturligt ud af ingenting. Sådan der. Jeg skal også have, at jeg drikker noget dansk vand, så jamen, det er bare så god musik det her, ikke også? Jeg er nødt til lige at også lige have noget at drikke, ikke også? Skal lige have noget at drikke. Okay. Det er også bare typisk, altså nu med mobil også våd, altså nu går den der i stykker. Ha! Den er jo vandtæt, ikke? Ja, så skål for det. I næsen. Men den er vandtæt, så den er ikke gået i stykker. Ej, nu har jeg lige min nye jakke. Jeg har min nye jakke på os. Det er ikke så godt planlagt i videoer her. Jeg tror lige, vi lægger den her til side, for jeg kan godt mærke, at det bliver lidt. Det bliver sgu lidt. Det bliver lidt hæt, ikke? Så
Men ja, vejret er dejligt, så jeg tænker ligesom, at vi skal kaste med Lunæg. Så det er jo lækkert. Vi skal lige teste noget slow motion også. Og altså, nu er det jo ligesom dejligt dansk sommervejr. Det er rigtigt, der er dejligt 24 grader i dag. Det kunne ikke være bedre. Så det må vi fejre med Lunæg. Jeg tror stadig snart påske. Hvis du så prøver sådan at ramme der eller sådan noget, så kan jeg lige prøve at se, om jeg kan få det med. Bare kast. Ups, kom til at... Hvor var jeg nu væk? Fik du det ikke? Ja, nej, jeg kom til at se for langt nu. Ups. Skal jeg se her. Og jeg tror bare ikke, jeg fik det med. Ej, vi prøver lige en gang til, så jeg kan forsikre. Ikke mere. Hvor er det festen, mand? Hvorfor køber jeg ikke, altså? Nu har bare fået ikke på strømmerne også. Så vi simpelthen ikke kan kaste. Der tror jeg fik det. I lige prøver at slå det der vibration motor til, så ryster den imens. Fik det engang med. Nej, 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 det er der, det er der da. Det er der da. Hvad så? Jeg når lige at få noget med, tror jeg. Jeg når lige at tage kameraet ned. Lige sådan, det går baglæns nærmest og sådan noget. Så er det sådan lige... Ej, så stopper den slow motion lige når jeg rammer, mand. Åh, der var den perfekt. Boom. Vanvittigt arrangement, mand. Og selvfølgelig til det dejlige varme sommervejr, så er det ikke nok med æg, så man kan blive hydreret af. Lige drikke et æg, det er altid godt. Så skal man også lige bruge nogle juicebrikker. Smager froden. Ja. Now, it shall die. Skal jeg prøve? Og hvis du nok ikke står lige i korn af den, det er måske lidt dumt, bare hvis du står lidt derovre, ikke? Er du klar? Perfekt. Åh, drengerøv. Oh my god, man. Precisely, precisely. Det vi skal til nu, det er, at vi skal prøve den her 3D-funktion her, hvor den kan lave dit ansigt ud af sådan, hvor du scanner det, og så kan den gemme det på din mobil. Det kan du gøre med dig selv og med nogle kammerater, så hvis du meget tænker, at jeg ved hvad, når det er, jeg skal ud af 9. her, så skal jeg bare have hele mine kammerater, alle mine kammerater, de skal være på min mobil, så jeg kan bruge dem. Det skal vi prøve nu, så det skal vi lige teste. Vi går bare ind i appen her. I ser, så har jeg allerede et par stykker her med, jeg skal lige prøve at vise, hvordan det er, man gør, ikke også? Vi siger scanning af selfie, vi siger scan. Skal jeg prøve her? Okay, vi har ansigtet. Start. Sådan der. Man ser rigtig lækker ud med det filter her på. Eller, det er ikke selvfølgelig noget filter, det er bare sådan, det ser ud. Så skal man så dreje den lidt. Det er svært. Og ja, man kan faktisk også gøre det her med mad og møbler og sådan noget, men der skal man godt nok lige være lidt mere trænet til det. Hvis du nu har lavet noget mega lækkert mad til dine forældre, bare tænkt, det her, det ser godt ud, altså vi ikke have en bid, men de er ikke hjemme, så kan man bare sende den her fil til dem. Mega smart. Og så de kan måske ikke smage maden eller lugte maden, men altså de kan se maden, og det er det, der er vigtigst. Altså der er ikke nogen af os, der laver mad for at spise det. Det er kun for, at det skal på Instagram. Eller sendes til vores forældre via 3D. For lige at få den scannet ud en gang. Den skal hele vejen op. Lige... Oh. Nå, hvis jeg prøver at udføre, så ser vi lige, hvor lækker jeg bliver. Mit hoved ser lidt trygge ud. Altså jeg vil da selv sige, at det her, det er min gode side. Altså mit ene øje, det er sådan lidt... Og det andet øje, det er sådan lidt... Det ser egentlig ud til at virke fint et eller andet sted. Vi prøver lige at lave en ny, også, det gik ikke så godt den her gang. Jeg er da bare lækker. Så skal vi lige have den siden her. Så skal vi lige lave føleblikket. Sådan der. Øj, hopla. Øj, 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 øj. Sådan der. Nu tror han har en... Okay, det ser lidt bedre ud det her, tænker jeg. Hvis man har en kammerat, der kan hjælpe ind, så kan man faktisk også scanne sit... hele sit hoved, også bagfra og sådan noget. Men det er lidt svært, når man kun har... Jeg klarer, at jeg kan scanne mit hår ordentligt. Sådan der. Nu, den ser lidt bedre ud, ikke? Nu ligner jeg ikke helt. Altså. Jeg tror, det er med, at man ikke skal lave for mange grimasser, mens man gør det her.
så kan man selvfølgelig også, altså hvis der man ligesom ikke er tilfreds nok med sit look, og det, altså selvfølgelig ikke også, jeg er tilfreds nok med det her, fordi det er sådan, jeg ser ud. Altså jeg er jo voldlækker her. Så det man kan gøre, det er, man kan sige omform, kan man blandt andet sige, at man skal være tynd, fordi altså på sociale medier og sådan noget, der, altså det gælder ligesom, at man er perfekt. Så hvis man lige slider den her fuldt op, bum, Johnny Bravo, perfekt. Men selvfølgelig også være lidt rundere, ikke også, hvis man godt vil ligne et boblehoved, det kan selvfølgelig bare, man kan bare sige, at man har bare haft en mega dårlig dag, og man bare er mega presset og stresset. Så udtrykker man det meget bedre ved at have et stort kuglehoved. Man kan også tage en stor hage, kan jeg se. Altså det der, det hvis det er, at man sådan ligesom skal score damer, så er det med at sende sådan et billede der til tøsen, fordi uden tvivl er det der en hage, som man ligesom bare... Kan man selvfølgelig også lide en rumvæsen, og jeg ved ikke hvorfor det er, at folk de mener, at rumvæsen har store hoveder. Det synes jeg, det er lidt diskriminerende mod rumvæsener. Det kan jo bare sådan godt være sådan der. Jeft, man. Bum. Lækkert, man. Det er lige til at hænge på væggen derhjemme. Justere skal man også tage noget skygge og sådan noget på. Hvis man selvfølgelig, det er selvfølgelig til Instagram det her, hvis man bare skal se lækker ud. Men ja, jeg tænker egentlig, det er sådan, det skal se ud. Og brug din model som levende baggrund. Oh no. Okay guys, jeg er klar til den bedste baggrund nogensinde. Start nu skærm. Ej, det var vanvittigt der. Hvis der er nogen, man har en eller anden mega flot kæreste, man bare gider se på, scan hendes ansigt og brug hende som baggrund. Hvis der man så lige tager sig sammen en gang, i stedet for bare at sidde og lave grimasser, som jeg gør i videoen, så kan det faktisk komme til at se sådan ud, og jeg ved godt, at jeg ser lidt grim ud, men det er egentlig bare mit ansigt, så ja. Så havde jeg ikke mere for den her video, guys. Jeg vil sige tusind tak, fordi I gerne gad at se med, og tusind tak til Sony Mobile for at sponsorere den her video, og sende mig den her fede mobil og de her fede earpods her, ikke også? Nice. Jeg synes, det er rigtig nice, at Sony gad at sende mig den her mobil, fordi så har jeg også et indblik i, hvad andre mobiler de kan, fordi normalt så har jeg kun nogle enkelte mærker, som jeg forholder mig til. Men det er også lidt federe at så få nogle flere mobiler i hånden, og så have noget flere ligesom at vurdere fra. Og jeg kan i hvert fald sige, at den her, som der i hvert fald har været ligesom min smag, det er skærmen. Den er vold nice, fordi at den er ligesom på den størrelse, som den er, og den er ligesom lidt mindre end de helt store smartphones. Så det er fan af, klart. Samt at den også er HDR, hvilket vil sige, at farverne er på, de er altså bare mucho nice. Samt også batteriet. Holder utrolig længe, indbygget billedstabilisering, kamera, som er for uroligende godt. Det er også rigtig nice. Så i hvert fald, tusind tak til Sony for at sende mig den mobil, og for at lave den her video sammen med mig. Det sætter jeg utrolig stor pris på. Men jeg er så ikke den eneste, der har lavet en video med de her mobiler. Lasse Vestergaard og Benny One har også lavet en video. Lasse Vestergaards video er lavet ud, og Benny's den kommer om et par dage. Så hvis I ikke kun vil se mig bruge den her mobil, men også nogle andre, så er der link til deres videoer nede i beskrivelsen. De bliver selvfølgelig opdateret løbende. Så i hvert fald gerne sige tusind tak, fordi I så med, og jeg håber, I kunne bruge videoen til noget, for ligesom at se, hvad den her den kan. I hvert fald, dem her, de er altså blevet mine daily drivers til og fra i skole, når jeg skal høre musik. Jeg har droppet mit headset her, fordi, ja, det er meget, altså det skal jeg gemme ned i tasken. Den her, den kan jeg lige føre ned i lommen. Bum, så ligger de dernede. Voldsmart. Og det er kassen, den er helt perfekt størrelse, altså, og lyden, jeg fatter det ikke. Der er ikke en stor forskel på, og det er lidt for uroligende. Men i hvert fald, de er pretty nice, og ja, tager vi lige så med. Vi ses i min næste video. Hej.